Okay, vi har valgt at lave en opgave, en blækregningsopgave om Københavns Kommune, hvor mange der er stemt på de forskellige partier. Og der er 750.000, der har stemt. Og så skal vi så gå opgaven ud på, at du skal fordele, og finde ud af, hvor mange procent, som hver kommune, hvor mange procentdele, der er blevet stemt på hver kommune. Og sæt det ind i et diagram. Ja. Og Socialdemokratiet, de har fået 200.000 stemmer. Og så skal vi så prøve at have en udregningsformel for, hvordan man regner det ud i procent. Og det hedder så 200.000 divideret med 750.000 gange med 100, som er procent, som giver lige med tallet 26,67. Og så udregning af grader, der tager man så 26,67 gange 3,6. Og grunden til, at man tager 3,6 er, at 1% af graderne er 3,6, fordi i en cirkel er der 360 grader rundt. Og vi laver jo et cirkeldiagram. Så det ganger med 26,67. Og det giver så 96,01. Og det var så det, vi skulle bruge til vores diagram. Og for at lave et diagram... Og vi tager alle partierne hele vejen ned. Det er bare et eksempel på det ene af partierne, som I kan se der, ikke? Så markerer man det, man gerne vil have som overskrift på de forskellige ting. Eller på de forskellige... partier. Ja. Og så markerer man så de data, man gerne vil have ind. Og man hører så kontrol ned. Så putter man det så ind i et cirkeldiagram ved at gå ind under indsæt og så cirkel. Og så vælger du selv, hvilken cirkel du har lyst til at tage, og så får vi så den der frem. Og hvis du så gerne vil have tal på, så siger du tilføj dataetikette. Og så kommer der nogle tal frem. Så hvis du gerne vil på, trykker formater dataetikette. Fjerner værdi. Og trykker på procentdel. Og så lukker du. Og så kommer der procent frem. Som der kommer der. Ja. Og det var så, det er vores opgave, det gik ud på.